Hej, jeg hedder Georgia. I denne video lærer vi om, hvordan du installerer IBO Player Pro på dit LG Smart TV. Det er super enkelt, så følg med trin for trin. Hvis du har spørgsmål eller forslag, er du velkommen til at skrive dem i kommentarerne nedenfor. Jeg er glad for at kunne hjælpe. Først for dit LG TV og tryk på Home-knappen i midten af fjernbetjeningen. Fra startskærmen skal du gå til LG Content Store. Gå til Apps. I øverste højre hjørne ser du et søgefelt. Klik på det. Skriv IBO Player Pro, og du vil se, at appen dukker op. Hvis du ikke kan finde appen i butikken, skal du ikke bekymre dig. Der er en anden måde at installere apps på, som ikke er tilgængelige. Bare klik på informationskortet over denne video eller se beskrivelsen nedenfor for en trinvis metode. Klik på OK for at åbne app-oplysningerne, og klik derefter på Installer. Når applikationen er installeret, så skal du klikke på Åbn. Når du åbner appen, så vises din MAC-adresse og enhedsnøgle på skærmen. Husk at skrive dem ned. Du skal bruge dem til at aktivere appen og føje dig til din playliste. Husk, at IBO Player Pro ikke indeholder en playliste, så du skal downloade din egen playliste. Hvis du ikke allerede har en, kan du tjekke linkene i beskrivelsen eller i den første kommentar for de bedste udbydere af playlister. Appen er gratis at bruge de første 7 dage, men derefter skal du aktivere den, da det er en betalingsapp. Bare rolig, jeg har inkluderet links til de bedste livstidspakker til IBO Player i beskrivelsen eller den første kommentar, samt en guide til, hvordan du aktiverer den. Og der har du det. Dit LG Smart TV har nu IBO Player Pro installeret. Tusind tak, fordi du så med. Hvis denne guide var nyttig, så glem ikke at like videoen, abonnere på flere guides og skriv en kommentar, hvis du har spørgsmål. Vi ses i den næste video.